Velkommen til Tæt på Randers. I dag er vi på besøg på Tøjen og Gå. Og det er vi, fordi at vi skal have nogle sjove julesvætter på. For vi skal holde julefrokost. Skal vi lige se, hvad I har? Let's do it. Go. Halløjsa. Hej Jesper. Og velkommen til. Jo. Tak. Igen. Vi skal have julefrokost. Fedt. Hvad har du til? Lige her. Det er simpelthen jule. Juletema. Fedt. Du har allerede valgt det. Du skal have den her på. Der kan du hænge din julekugle i. Ja, så ikke. Hvad så? Nå, ja. Den er meget sjov, ikke? Jo, den tror jeg, den er rigtig god til mig. Nej, den vil også klæde dig godt, Patrick. Den her over. Ja. Det er til kameramanden. Det er til kameramanden. Yeah, nej! Ja. Der dammer vi. Ja, hvor er det fedt. Og så kan vi så spille julemusik. Ej, hvor er det syd. Ej, den er også fin. En ægte. Jo, den er rigtig, rigtig fin. Ja, så Patrick, han fryser jo tit ørerne. Så skal vi lige have. Ej. Ej, det er street. Det er street. Skal vi fortsætte den her lille pære? Det vi fortsætter. Hold nu. Ja. Lille pære. Høj, kæft. Ja, så kan man jo også få fra strømmen. Der er et par til hver. Høj, kæft. Det glæder jeg mig meget personligt til det her. At min Holmer K-stil, street-stil, hvis Ja, den kører igennem. Fortsæt julen. Du har nærmest skabt en mode, faktisk. Jeg har skabt en mode. Ja. Eller mangel på samme. Det er stadig med. Det kan du snakke om. Folk, den skal over i en small, når det er mig. Nej. Er I for unge til at kende Voldborg? Nej. Kan være, at Voldborg altid havde sådan nogle strikkede smitter på. Ja. Nej, nej, nej. Fordi, når jeg kigger mig selv i spejlet lige nu, ja, så ser jeg Voldborg. Er du også en lille type af skalle? Lige præcis. Ta-ta! Ej. Sådan der. Det er street. Det er street. Det ser godt ud. Jamen altså, jeg er solgt. Det er fantastisk, det her. Har du nogle kommentarer, Jesper? Nu er det din tur. Damn! Ja, den er så nice. Mest nice i det er mega meget smid. Hold kæft, hvor den fed. I mangler lige strømmerne. Jeg har jo lige de her... I lige kan slås om. Passer dem her ikke bedst til mig? Og dem her passer til Annette. Det kommer an på, om de skal passe til. Ja, jeg tror, det er sådan, der er. Det har du ret i. Godt, så har vi den fordeling. Vi siger tusind tak. Det er meget tak. Og lad mig bare sige god julefrokost. Jo, tak. Tak for det. Ja. Moving on. Så er vi både street og julet med vores julesvætter. Der er lille sokker også. Og så er der lige en julesvætter til dig også. Hun slipper ikke. Nej. Det gør hun sgu ikke. Nej. Det her, det var tæt på Randers. Hold mig god.